Velkommen venner. I dette afsnit vil vi analysere et afgørende aspekt af den russiske invasion i Ukraine, hvorfor Vladimir Putin ikke forberedte en plan B, hvis angrebet ikke gik som forventet, og hvad dette indebærer for krigen og konfliktens fremtid. Invasionen, der fandt sted i februar 2022, skabte et stort chok på den internationale scene. Det, der så ud til at være en hurtig og afgørende operation i blitzkrigsstil, forvandlede sig hurtigt til en langt mere langvarig og uforudsigelig konflikt med karakteristika af en udmattelseskrig, lignende skyttegravskrigen under 1. verdenskrig. Nu, i 2025, ser vi et Rusland uden en klar sejrstrategi og uden en levedygtig vej ud af konflikten, mens det iværksætter bølge efter bølge af angreb mod de ukrainske forsvarslinjer, avancerer blot nogle få meter og mister tusindvis af soldater i en brutal krig. Men hvorfor skete det? Nøglen ligger hos Vladimir Putin, som, i modsætning til mange andre verdensledere, ikke er en skakstrateg, men derimod en judoka. Det betyder, at Putin, i stedet for at planlægge komplekse træk, altid har satset på at udnytte modstanderens fejl og gå ind i kampen i håb om, at fjenden begår afgørende fejl. Denne strategi fungerede flere gange tidligere i Tjetjenien, Georgien, på Krim og i Donbass, og Putin troede, at det samme manual i Ukraine i 2022 vil give endnu en hurtig sejr. I 2008 brugte han for eksempel denne tilgang til at angribe Georgien, og han havde succes. I 2014 anvendte han samme taktik i Ukraine, annekterede Krim og nærede krigen i Donbass. Hvert af disse skridt fulgte en logik. Avancer med kraft, test modstanderen og vent på, at Europa til sidst trak sig tilbage. I hans optik vil Europa ende med at give efter, som det tidligere havde gjort, for eksempel da man ignorerede annekteringen af Krim, eller fortsætte med projektet Nord Stream 2, selvom efter russiske militære aktioner i regionen. Men da han invaderede Ukraine i 2022, undervurderede Putin to grundlæggende faktorer: den ukrainske modstand og Europas ændrede holdning. I stedet for at give efter, som Kreml forventede, sluttede Europa sig sammen med Ukraine og ydede både militær og økonomisk støtte, noget man ikke havde forventet, og som gjorde, at hans strategi, som før havde virket ufejlbarlig, blev sat i skak. Og det Putin ikke forudså, var den økonomiske og diplomatiske isolation, der fulgte. Tyskland, nu uden Angela Merkel, suspenderede Nord Stream 2, hvilket yderligere svækkede Ruslands position. Med Europa i gang med at mindske sin energiafhængighed af Rusland, står Putin nu i en krig uden en klar exitplan. I dag, i slutningen af 2025, har Rusland stadig ressourcer til at fortsætte krigen, men de oprindelige begrundelser, såsom national sikkerhed, mister styrke både internt og internationalt. Narrativet om, at invasionen var essentiel for Ruslands forsvar, overbeviser længere ikke selv Ruslands befolkning. Det store spørgsmål er nu, har Putin en plan B? Eller vil han fortsætte med den eneste strategi, han kender, nemlig at kaste flere angreb frem og håbe på, at situationen på en eller anden måde forbedrer sig? Svaret synes at være, at han ikke har noget realistisk alternativ, og hvad med fredsaftalen? Det har aldrig været en reel mulighed for Putin, som ved, at hvis han forlader krigen uden at opnå de lovede mål, vil hans magtposition komme i fare. Krigen i Ukraine handler derfor ikke kun om militære styrker på slagmarken, men også om en række strategiske fejl, undervurdering af modstanderen og manglende forståelse for ændringer i de geopolitiske dynamikker. Da Putin invaderede i 2022, troede han, at Europa stadig var som i 2014, men virkeligheden var en anden, og han endte i en fælde, han ikke vidste, hvordan han skulle komme ud af. Og således uden en plan B, er Putin tvunget til at fortsætte fremad i håb om, at noget ændrer sig, mens han iværksætter nye bølger af angreb mod de ukrainske forsvarslinjer, uden at vide, hvad han kan forvente. Hvis du endda her er abonneret på kanalen, så gør det nu at aktivere klokken, så det får en notifikation hver gang vi lægger nyt indhold op,